Hej alle sammen, det her er Patrick, og jeg vil lige introducere jer til denne kanal. Som sagt hedder jeg Patrick, og jeg kommer til at lede den her kanal sammen med min ven, der hedder Ninju. Det er et team-projekt, det er ikke sådan helt et team, mere et projekt vil jeg sige. Går mest ud på at ligesom samle den danske grafiker, designer, community. Fordi ja, det er ikke et særligt stort land, og man kender ikke rigtig hinanden. Sådan, der er ikke ret mange danske designere, der kender hinanden, så dette projekt det er ligesom for at samle os lidt mere. Og man kan sige, at det gode ved det er, at man kommer til at møde en masse nye mennesker med den samme interesse, og man kommer til at kunne lære af hinanden og chatte sammen omkring det og få hinandens meninger og støtte hinanden. Ja, kanalen kommer sådan mest til at indeholde både speedarts fra alle dem, der nu er med. Dem kan, ja, der kommer et system, sådan så I bare kan sende dem til os, og så vil vi uploade dem så hurtigt som vi nu kan. Og der kommer til at være giveaways og danske tutorials, fordi det er måske ikke alle, som helt kan forstå de engelske tutorials nogle gange. Så vi kommer til at lave dem på dansk, så I kan forstå det hele. Ja, så kommer der vel også nogle konkurrencer og sådan lidt. Og lige nu er alle velkommen, så I skriver bare til vores Skype eller til vores YouTube, og så vil vi tilføje jer til chatten og til teamet. Yes, og I kan finde vores Skypes og vores kanaler og så videre ned i description. Og jeg håber, der vil komme en masse. Vi ses.